Tradem er et uddannelsesmæssigt kraftcenter, beliggende på 7 adresser i henholdsvis Randers, Hobro og i Pederstrup. I Pederstrup er Tradem ejer af det tidligere Ring Djursland. I dag her er det Transport- og Uddannelsescenter Djursland. Vi har mange års erfaring inden for køreteknik med tunge vogne. Vi har en unik baneanlæg med sving og bakker, der gør træningen virkelighedstro. Og vi mener, at det er ekstraordinært vigtigt at være dygtig til at styre tunge vogne, såsom busser og lastbiler. Alle med et stort kørekort, der ønsker at forbedre deres køreevne, kan deltage.